Nå, hvad laver vi herinde? Vi, kan I høre Jax? Jeg snakker som en motorcykel. Vi skal til at spille CS. Vi har lige spillet nogle gange Age Portal, vi skal til at spille noget MM. Vi spiller det hele snart. Vi skal prøve vores Dream Snipers. Nej, vi skal ikke mod ham der. Snald, vi spiller kun Agency. Men det var min fejl. Ej, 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 ej. Keep going. Sådan der, Snald. Hvordan fungerer det her? Når alle er ind, så skal man stemme om at bane, tror jeg. Og så... Men er modstanderen selv, så er I bare troller. Og så Jax, får du solgt noget merch? Ja, der er fandme smæk på mig. Nej, det er stærkt. Jeg må lige sende dig en pakke med lidt godter, hvis det er. Nej, jeg vil gerne betale. Jeg betaler. Jeg tænker, jeg skal have sådan et sæt undertøj der til min kæreste. Ja, ikke? Eller mor. Kæreste eller mor. Both? Det kan være. De kan sgu få lov at dele om det. De får samme størrelse, eller hvad? Ej, dog ikke helt. Nej, det kan jeg vist ikke. Mirage. Mirage, Elias. Mirage. Så er vi endelig. Mbappé til 1-0. Kylian. Ham kan jeg så godt lide. Hvis det var en, der skulle score, så skulle det være ham. Mbappé? Ja, okay. Ham kan jeg så godt lide. Ja. Ud med den. Den død. Japs. Smuk A også, eller? Nej, B. Nej, B tror jeg. What? De er inden af. De er inden af. Det kan jeg godt se. Holy shit. Ej, så. Jeg sad i B, ja. Min connector. Bag dig. Han er slidt. Ja. Diffuse. Det var B. Ej, sikkert. Syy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 
sige. Helt dejlig sang, det der. God bedre end Jax. Jax er syg. No. Jeg spiller med Males, Spritty, og så nogle af Males kammerater. Nå, rampe. Eller med den af. Vi er ikke nogen 12 midt, eller hvad? Jeg så ikke nogen, men det kan være nogen. Nej, jeg tror ikke, der er... Husk at blive der er ingenting. Ser der ingen under? Jeg holder top midt. De står bare og venter af, så. Nej, de står og venter med smokes, tror jeg. De har... De fik nok plantet bomben. Ja. Så må det ikke... Lyt. Tot. Kan de alle sammen ud af? Så jeg er bagfra dem. Ikke larm. Er der nogen, der har klidet under? Jeg var nede og kigge holder... i hvert fald. Okay, jeg holder den. Vi har push apps, så jeg tænker ikke, der er nogen. Vi står sikkert alle sammen fald. Endnu ramt den. Åh, en mere. Syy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 y. Hvad fanden var det, de venter så langt på? Åh, oh, fuck man, det er... Det ved jeg ikke. Sorry. Ja, det er Clayset. Ej, jeg har glemt det, jeg går Clayset. Jeg giver 5 subs, hvis der er en, der får at kille mig den her. Okay. Okay. Så skal der farmes. Det er easy, Jax. They know it. Plan in top mid low. Stay top mid. Nej. Oh, han er under window. Jeg skal tusind tak for de 3 dollars, min mand. Ude under... vindue. Ja, de er inde. Det var da meget spændende, det her. Tusind tak for de 3 dollars, jeg tror. Ah, men dinger ham! Jeg dinger det vindue. Jeg er derinde, Magmo. Man kan mindst damage det her. Ej, så meget her! Hvad mener du, Mega til damage? Hvordan kommer han ind ham der, Sepp? Palace. Jeg kan sige, det er 2000. Tusind tak for de top. Vi kan ikke force, eller hvad? Nej, du gør. Mønsterbryderen, bror mand. Der smidt. Også Tubi. Top med det.
Han er ikke ud sammen. Ja, han er inde i, han er inde igen af, mand. Er de helt ligeglade på A? Nej, en mere op midt. En mere top midt. Han får et dækkelskud lige i krydderbollen. Nej, nice, syg. Nogen low på A. Ja, jeg er 2v2. Tag den med close. Low på close. Jeg har dækket ham. Fuck. Det er sgu. Kom til ham. Spiller bare MM lige nu. Jeg så ikke, der var noget spørgsmål. Det er for fire incident. Okay, begynder, eller skal vi bare forestille noget? Skal vi lave et half-buy? Så Jack så skal ja, ja. Næste rundt. Det skal det. Det er perfekt. Nice. Tyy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 y
Den er fremme. Det er sådan, at de går B. Nej, de går her. Så er jeg nok på ticket. Du, velkommen til, min mand. Hvad siger du til, at Midtjylland stod 3-2, 3-0 over, og I stod 3-3? Sådan er det engang imellem, det kan man ikke altid. What? Sygt. Helt glue, mand. Hvor er han? Oh, shit, sådan der nu. Hvor står jeg nu? Bramper nu. Helt efter. Sæt til, du har den. Syg, Jax. Syg. Næste. Syg. Reported. Kom nu, nej. Så skal jeg gå høre, det er Jax. Syg. Bjernedød. Oh. Bjernedød. Jeg er også bare sygt lige one-tapper, mand. Så er man godt nok lige Dr. Ligeglad. I love these uses. Spiller fandme godt i dag, mand. Jeg er fandme glad for CS. Glad for, du er glad for. Hey, skal du flash top, mand? Nemt lidt. Mig? Ja. Jeg kan flash. Hvorhen? Altså bare sådan dybt, eller? Jeg kan også flash, hvis der er. Står en dog. Flasher. Har vi en, der holder rampe? Ude på korten død. Det er fedt, det der. Jeg har rampe. Det er med top midt. Det er med top midt. Holder du pal? Ja. Jeg spørger på connectoren, ikke? Så er jeg en top 11 scout. En under. Jeg synes, død under windows. En top 11 scout. Han døde også. Ja. Send afsted! Nice. Kom nu, Krøs. Kom nu, Krøs. Vi er på toppen, bro, mand! Det var jeg. Okay, klasse. Han er en max swag. Let's go, fellas. Og by the way, Kirsten, tak for et år. Jeg ved ikke, om vi fik sagt tak for det, men tak for det. Kom lige til at ramme mouse wheel. Det var ikke så godt. Ud af. Flash af rampen, flash af rampen. Pusher bare. Han er CT, en CT. Du CT. Ja, for helvede, mand. Der var en top med os, Tiki. Var der? Ja. Ja, men han er faldet tilbage, tror jeg. Ej. Er det jo B, eller hvad? Nice. Tror jeg ikke engang. Nu kan jeg lige gå over. Sidste er der. Der er ringer! Ikke flere skud i min arko. I lose sexual assault. Ja, det vil jeg faktisk gerne. Godnat, Lukas. Du må sove ved sødt. Spiller vi bare kort kamp, eller hvad? Gør vi? Ej, det sidste runde, det er første halvleg. Nå, lol. Nå, det er de der bedst ud af... I don't know. Go, go. Burde vi da ikke gøre, ikke? Var det bedst ud af 16? Det vil jeg fandme heller ikke lige... Flash over midt. Så man kan vinde flere games, hehehe, XD. Men han er godt nok stadig med rang på det her. Han er død. Sindssygt. Emma så, og Emma faldt af det. Det er en apps. Ah, funk. Min er blevet jungle. Død. Tak.
Kortkamp. Jeg ved ikke, hvad de laver. De rapporterede mig for lorte, så det er nok derfor. Så er det dig, der har trykket kortkamp, Marco? Det har jeg sgu ikke lige set. Nej. Jamen, den må jeg jo søge til på min kamp. Det sker. Skal vi ud midt, eller hvad? Er det bare at flyve ud? Flash. Flash. Bang out. Jeg skal lave noget wicked. Nej, en til venstre og højre. Det kan ikke lide der. Short us. Short us. Næh. Tjus. Ah, men de skulle også have en chance, ikke? Lige mod Tobi. Hvad var det, Vejler? Her kommer jeg bag nu, kommer jeg bag nu. Jeg prøver at gøre hele vejen. Ej, men altså, står i smukken og venter. Jeg kan simpelthen videre om der. Så er det køberunde. Nå, skal vi lave lidt fight på B? Jeg tjekker dem lige, pusher godt top mid. Ja, ja, kom nu! Okay, sindssygt. Så godt, de kan finde på. Skal vi falde tilbage her? Skal vi falde af? Ja, jeg tror bare, vi kan sælge nu. Hvor er de smukket henne? Smukket kom. Ah, men altså, han har... Bum, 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 bum. Jeg elsker mig en lidt røv. Jeg kører den igen. Venstre side. Vi har ikke fucked. Jeg er fucked. Nej, jeg har short, Marco. Jeg har short. Jeg skal pustes på. Ja, ja. På CT. Du er så varm, Spritty. Jo, det er... Det er også lidt heldigt tage. Kort! Han er kort! Han er ladder, så... Nice. Om nu. Mad, bro. Why you mad, bro? Is that the trollface song? Nej, men jeg tror lige, jeg hopper B en gang, og så lige holder andre, ligesom der kommer noget action der. Hvis det gør det, så løber jeg bare lige ud med et. God tur. Tak for det. Nå, så. Flashback, throwing smoke. Throwing flashbang. Fire in the hole! Hold da en mere close, man. Ja, en default. Fire in the hole! Ej, ring. Ja, det er mig, Molo! Kom ind! Åh, nej, det er ikke for mig. Det var bare blå. Jungle smoket. På jungle. Tø! En CT så. Lideren, lort. På CT også. Why the... Oh shit, bagfra! Oh, fuck. Hvad? Hvordan fuck kan han komme under, uden at høre ham? Sygt! Nice. Ej, det er det hurtigt at sige det. Ja, okay. Hvor er smoke flashback. Granit! Tossing a Molotov! Deploying smoke shield! Jamen, vi er ligeglade at bare løbe uden bomben. Det er ikke bedre, det er ikke bedre, det er ikke bedre, det er ikke bedre. Hallo? Nice. Tyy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 y
nemt. Vi er næsten nødt til at skal have en normal og slut på. Ja. Skal vi ikke det? Jo. Skal vi ikke det? Føler det sådan et game der, man... Åh, oh, lem puck. Jeg føler det sådan et game der, man tager lige en sådan... Hvis der man lige siger mor et game mere, man lige sådan er lidt usikker på, om man skiller en ud, hvis man er i 15-15. Why only 800 viewers? Dude! Hvor mange på dansk Twitch sidder med 800 viewers? Hvordan kan du så sige, det er lidt? Ja, det er true. Hvis man er vant til at sidde med sådan 1000-2000 viewers, jo, så kan man godt se, at 800, det er måske lige det underkendte. Ligeså vel som hvis man er i byen og plejer at få 4-5 gange om på en dag, så er det også træls at gå hjem uden.